God dag YouTube, velkommen til. Mit navn det er Brian, og du er landet på den danske brumbase. Det er min kanal. Velkommen til. I dag har jeg faktisk tænkt mig, at vi skal snakke lidt om noget, der hedder kamera. Og hvad er kamera? Jamen det er jo mange forskellige ting. De får jo både som point and shoot, mobiltelefoner, som jeg så ikke har en eneste en af herinde. Men ja, det var godt nok, så forstyrrer den jo ikke. Derimod så har jeg det, vi alle sammen kender, som er YouTuber og vlogger. Det er et helt sæt med mikrofon og en, en linse og et kamerahus. Det er jo altid rart at have hele udstyret, og endnu bedre at have det, vi kalder en flipskærm, så man kan holde øje med, hvad det egentlig er, man laver, når man laver noget. Så kan man rundt og filme sig selv, og det er jo fint. Men for at sådan et kamerahus her, det fungerer og ikke bliver beskadiget og så videre, så videre, så skal man sørge for at pakke det ordentligt ind og pakke det ned, når man ikke bruger det. Så har vi alle sammen udstyret med nogle forskellige tasker og så videre. Det her det er en kitlinse, og det her det er et ældre model af et kamerahus. Jeg har så været ude og investere i noget, der er lidt større, lidt dyrere og tager lidt bedre billeder. Ikke fordi det her det er et dårligt kamera, nej. Det det drejer sig om, det er sådan set linsen. Det er altid glasset, det drejer sig om. Du kan altid købe bedre glas, som gør dit billede bedre og bedre. Det her, det er jo, det er jo én ting, og det er jo meget fint. Det er et kamera, som jeg ikke startede med at bruge. Jamen er jeg glad for det? Jamen det er jeg da. Det, der, der er ikke noget galt med det. Det er det sådan set ikke. Man kan, pille, man kan pille linsen af. Og det gør man med en lille knap, der sidder her. Og gør man sådan der så kan du kigge direkte ind i kamerahuset. Det her det er ikke særlig sundt for et kamera. Så når du endelig skal skifte en linse, så skal du altid holde dit kamera nedad, fordi så kommer støv ikke ind i selve huset. Hvorimod render du rundt sådan her og skifter linse sådan der, så er der større sandsynlighed for, at der kommer støv ind i selve linsen og ind i huset. Og det sætter sig på dine billeder, det sætter sig på din video. Nogle gange er det nemt at rense, alt efter hvor langt det kommer ind. Nu skal jeg også lige se, hvad filen jeg laver her. Se, der er sådan en hvid plet og en rød plet. Den røde plet, det er til de professionelle linser, og den hvide plet, det er til det her. Og på det her kamera, eller på den her linser, der sidder sådan et, en fin, fin, lille hvid plet der. Den liner man simpelthen op med den hvide plet der, og så låser man den fast. Det her, det er en kit lens. Der er ikke så meget at snakke om der. Den her stabiliseringsapparat, og den har autofokus. Ganske udmærket start, hvis du bare skal starte op og finde ud af, er det her noget for mig. Jeg har fundet ud af, at det var noget for mig, så jeg gik lidt videre over, og købte et lidt større kamerahus. Der er touchskærm og flipskærm på den her også. Der er, ja, det er en lidt nyere model, så der, der, der er jo lidt, lidt, mere, du får lidt mere gode ting at sige her i. Og jeg har valgt at putte den her på, simpelthen for ikke at demonstrere det, er det med at få støv ind på selve linsen. Og øh, ind på øh, der sidder et spejl herinde og flipper op og ned, når vi, tager nogle, når vi tager nogle billeder. Og det ønsker jeg ikke at få beskadiget, for det her det er ret dyrt kamera. Til sådan en kamera her, der skal du have nogle forskellige ting at sige. Jamen hvad skal du have, hvad skal du have, hvad skal du have? Skal du have? Jo, du skal der have, du skal have nogle linser, du skal have noget glas. Alle folk snakker om den her, der hedder Nifty, Nifty 50. Og Nifty 50, det er det, vi kalder en 50 mm. Og der er forskellige slags af den her. Du har dit, du har dit, du har dit, dit kit, og det er den billige udgave af glas. Så kommer der den, der hedder mellemklassen, som jeg vil kalde den. Der har du nemlig den her guldring rundt, og du har en form for mulighed for at se, hvor du hen er i din, i din fokus. Her der har du sådan et, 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 en måde, du kan se, hvor, hvordan du fokuserer på. Det her det er en fast linse, for at for, for, for bare lige orientere jer om det. En fast linse, det vil sige, at der er ingen zoom på den. Du kan stille skarpt inden for de 50 mm. Og det her det er en mellemklasse linse. Jeg har endnu ikke brugt den her så meget, som jeg måske burde. Og jeg ved, at der er mange, der bruger de her 50 mm. I Danmark der hedder det et, et objektiv. Et objektiv. Og så kan du snakke med andre, der hedder det linser. Selv hvis du snakker med amerikanere. Nogle de kalder det også glas. Den består jo sådan set af glas. Og så det apparat og motor, der sidder inde i for at stille skarp for dig. Og så videre. Den her, den gør det, den stiller uskarp på baggrunden, og så fokuserer den utrolig meget på, på, dig i forgrunden, og gør dig klar og tydelig og helt skarp. Lækker at se på. Det, det kan vi ikke komme udenom. Det er det. Og det gør stort set alle fast linser. Så har vi noget, der hedder zoom -objectiver. Det er sådan set resten af mine objektiver. For den her, den her der hedder 100. Lad os lige tage en 100. For 100'eren her hedder sådan set også en makrolinse. Den kan zoom helt vildt langt ind. Et, et zoomobjektiv, som bare sparker mås. Og den kan komme helt ned og, og, og se øjne, æderkoppe øjen og så videre så videre. Det er faktisk lidt fascinerende at tage billeder med sådan en her. Og derudover, så står den op bare knivskarpt. Men den er meget svær at styre, fordi kommer du bare en millimeter uden for der hvor du egentlig har fokus, så har du, ja, så bliver det sløret. Den, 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 den skal altså være skarp hele tiden. Den, den, er lidt svær at arbejde med, og den er rigtig god at have på stativ, hvis du skal tage et billede. Og så skal den helst gerne være tæt på, så du rigtig får detaljer med osv. Det er en 100 objektiv, det er også et fast objektiv. Lad os lige pakke den ned i pus igen. Og den kaldes også en makrolinse, og det er en 100 mm. Den sætter vi lige herover igen. Sådan. Jeg gik ud og investerede i min første linse, det er den her. Eller objektiv kan jeg nok kalde det til dem, der har det med, med den slags. Det her det er et zoom-objektiv, og den hedder 24-105. Og den er faktisk utrolig fleksibel, den her. Den går lidt ind under det, vi kalder makro, så den kan komme faktisk relativt tæt på. Derudover så har den lang distance, som er de her sted mellem 24 op til 100 mm. Og samtidig kan den også gøre det her med at gøre baggrunden blø sløret eller bløret. Og det er faktisk det, jeg vil kalde en alvorlig all-around lens, den her, og den er super god. Hvis du har bemærket det, så har jeg rød ring på langt de fleste af mine linser, hvilket gør, at det er noget af det bedste glas, du kan få. Ja, yeah. der er forskellige overgange på det, og der er forskellige udgaver af det osv. Men jeg har gået efter at sørge for, eller forsøgt at sørge for, at få så meget rød glas, som jeg kalder det, jeg kalder glas på grund af det, det, her. de kaldes også L-serien, og det er simpelthen på grund af den the red line her, rød linje. Og der er stabilisering i, og der er autofokus, og der er manuel fokus. Og det her, det er min første linse, og den har jeg altså været meget glad for. Og jeg forstod mig så ikke helt på bruden, da jeg startede ud med et kamera, som jeg heller ikke forstod mig på. Og det var jo desværre Canon 600D. Fordi da jeg gik ud og købte den, kom jeg fra point and shoot. Og pointen shoot, når du siger autofokus, jamen så stiller den selv skarpt. Så tænkte jeg, så er der ingen grund til, at jeg skal fokusere på det. Så jeg købte sådan et lens her, og så købte jeg sådan en kamera her, og så satte jeg den på, og så forventede jeg, så kunne jeg bare vabble rundt, og så stille den selv fokus. Det gør den så bare overhovedet ikke. Nå, så, så blev Brian jo lidt ked af det, og, og lidt skuffet, og begyndte at blive lidt betuttet. Den her, den har autofokus. Den har billedstabilisering, den har slow motion, den har... Det er et rigtig, rigtig fedt kamera, det her. Det er et rigtig, rigtig spændende kamera. Og jeg er utrolig glad for, at jeg købte det. Og den her linse røg fra 600D over til 6D og på, og så var det jo en helt anden linse. Det var en helt anden oplevelse. Den her, den har nemlig autofokus og følger faktisk dig, hvis du bevæger dig rundt, og den har et sindssygt godt ansigtsgenkendelse. Og det vil sige, at den følger dig uanset, hvor du bevæger dig hen i rummet og lokalt. Det var så min Første linse eller objektiv, så har vi dette, er mit favoritobjektiv. Det er 16 35, og den har en, en bred synsvinkel. Den er ikke fisheye, men den er derhen i hvert fald. Og den kan stille skarpt. Den har den har stabilisering, og den har autofokus og manuel fokus. Det er min favoritlinse. Den, øh, den, den den kan fange så meget, når jeg er tæt på med mit kamera. Så kan den fange utrolig meget omkring mig. Og hvis jeg vil så ind og have, mig selv skarp, jamen så går jeg bare ind på 35, så er sådan helt op i ansigtet på jer. Det er min favoritlinse. Den, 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 øh, den er meget fleksibel. Det er en meget, meget fleksibel linse. Og jeg må tilstå, at den er jeg godt nok ikke ked af, at jeg har skudt penge i. Tværtimod, det er, øh, det er, min favoritlinse. Den, den, den vil jeg ikke være uden den dag i dag. Det vil jeg simpelthen ikke. Jeg har skudt masser af natfotos med den her. Og det kan den netop, fordi den tager så meget lys ind. Den her som er en, en god all-arounder, vil jeg ikke sige er god til at skyde natfoto. Det er den ikke. Den har overhovedet ikke den samme åbning, som I kan se her. Det er to vidt forskellige åbninger, det her. Den her, den tager så meget mere lys ind, end den her den gør. Den, her, den er meget centreret i, i, i midten. Og det, det, gør, at den her den er super god til at skyde natfotos med, hvis man, går ind for sådan noget. Og det, det må jeg sige, det, jeg er helt vildt glad for at skyde om stjernebilleder, natbilleder, noget med noget lys og noget dag og nat. Og ja, det må jeg tilstå. Den, den er rigtig, rigtig god. Det er en 1635, også en rød lens. Og den, har så, den er så godt nok også sjov nok, den her zoom, men, men, det ses ikke på samme måde, hvor den sådan ligesom skyder sig ud fra kroppen eller noget som helst. Så det, det hele det ligger herinde i, og det kan jo på sin vis være en fordel. Det, det må man tilstå. Jeg kan kun jeg kan kun stærkt anbefale det her. 16-35. til Så har jeg den her Den købte jeg, fordi jeg gerne vil ud og skyde. Äh, ikke skyde, bang, bang. Jeg vil gerne ud og tage nogle billeder og skyde nogle billeder af fugle og andre ting og sager på, på, på afstand, hvor du ligesom ikke kan komme tæt nok på, uden at de stikker af fra dig. Det er sikkert ikke lykkedes mig at fange de her fugle nu. Det, det er jeg sådan lidt ked af, for jeg har gjort nogle forsøg, og de, de er bare ikke tæt nok. Så jeg glæder mig til at fange de her fuglebilleder var i enormt godt lys og alt muligt andet. Det er en 70-200. Et rigtig, rigtig godt valg for en nybegynder, der vil ud og prøve sig af med Zoom. Og den, den øh, jamen hvad skal jeg sige, den, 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 den 70-200, den spytter billeder ud. Det er igen rød glas, det er et godt objektiv. Jeg er også godt tilfreds med købet af den her, kontra hvad jeg har taget billeder af. Jeg har taget billeder af månen, øh, meget, meget store billeder af månen. Det er lidt fascinerende, at den her kan det, når man tænker på, at det, det, det kun er en 200. Også et ganske fornuftigt træk, hvis man har lyst til at gå ud og, og lege lidt med at komme tættere på, på sit øh, motiv. Samtidig kan du også bruge den her 70, og så kan du køre sløret i baggrunden. Der må, der må jeg sige, at jeg, har ikke, jeg har ikke selv prøvet det af endnu, men jeg hører, at den giver en rigtig, rigtig god... Øh, hvad kalder man det på dansk? Det ved jeg faktisk ikke engang. Men, men den laver noget noget dybt øh, falskhedagtigt et eller andet i billedet som også er helt formidabel. Så har jeg den her over som jeg egentlig ikke rigtig har brugt så voldsomt meget. Måske skulle jeg have gjort lidt mere i den. Det er en 100 til 300, og det er en ja, det er den med sølvringen. eller det er altså ikke, det er guldringen rundt der. Og igen, så det er, mellem, det er mellemklassen vi har gang i her, og det kunne godt være at jeg skulle tage, tage, tage den lidt mere i brug og så prøve at se, hvad jeg kan komme ud og finde ud af. Og få testet den og se, om jeg føler mig kommet tæt nok på. Fordi jeg har egentlig ikke rigtig gjort så meget i den her. Fordi jeg har altid slæbt rundt på 70-200. Så jeg kan ikke udtale mig voldsomt meget om den anden. Jeg har den i, mit, i min samling. Og den fulgte med i en af de første øh, D600, jeg købte. Til noget af alt det her, kan jeg kun anbefale, at man får anskaffet sig noget glas. Det lyder lidt underligt, når man, når man nu siger, at alt det her det er glas. ikke? Så er noget glas det er en form for beskyttelsesglas. Det, det er en ring, du putter udenpå, på, så hvis selve, hvis du skulle være så uheldig at komme til at risse dit objektiv, så er der bare ikke ret meget at gøre, end så er det riset. Så derfor kan jeg kun stærkt anbefale, at du går ud og anskaffer nogle af de her små glas, du kan skrue på. Ja, kan jeg få ud af den her, uden at ødelægge noget som helst, det kunne jeg godt. Yes, sådan er. Det er simpelthen bare et, et stykke beskyttelsesglas, du lægger udenpå, så hvis... Det her det bliver riset, så kan du altid skifte ud, fordi man kan få flere af dem. Der er sådan skulle det ske, så anskaf nogle af dem. De er gode, de er rare at have. Og så kan de fås med nogle forskellige typer glasindlæg i, som giver nogle forskellige nuancer og nogle forskellige ting at sige i, i, forhold til dine billeder, fordi der er filtre af forskellige slags. Og det må jeg tilstå, det, det har jeg ikke selv gjort med Jeg har bare købt dem for beskyttelsens skyld. Men når vi så snakker forskellige nuancer, og den i den retning, den du så købte jeg mig et sådan et ND-filter. Og jeg købte ikke bare et ND-filter, jeg købte et variabel ND-filter. Nu skal vi se, om vi kan få det til at gøre, som, som vi gerne vil. Det er fuldt heldigvis en fin æske med til det her. Nu skal vi se, at det her er minimum. Nu kan I se mig. Og så skulle I gerne holde op med at kunne se mig igennem. Lige nu, der kan jeg ikke se jer overhovedet end mig selv. Så det, det er en rigtig, rigtig god idé, og især hvis du skal tage video, hvis du skal tage billeder, jeg vil jeg næsten anbefale, at du ikke anskaffer dig et variabel filter, men faktisk faste filtre. Men man kan selvfølgelig starte ud med, for at finde ud af, om det her med at tage... Jamen det gør at du kan, du kan tage billeder i dagslys, hvor du gør din lukketid længere. Det vil sige, at i stedet for at have den på et hurtigt... Så trækker du den ud, og så siger den... Og så har du sådan set taget et billede, der var... Ja, lad os bare sige... Et sekund, for eksempel. Hvis du tager et billede, af vand, der løber. Så vil det blive sådan en mælkehvid noget. Det, det, er, det er faktisk... Foto er en fascinerende verden. Hvis man først begynder at bevæge sig inden for det, så, så, så kan det faktisk... Jeg må sige, at jeg blev fængt. Jeg blev fanget. Jeg synes, det er virkelig interessant og spændende. Og en ND-filter, variabel ND-filter, for mit vedkommende, er godt, når du bruger video. Det vil sige, at du kan gå i sollys og optage dig selv uden at skal ændre på en masse indstillinger. Det eneste, du gør, det er lige, du bevæger den her ring her, og det er altså en fordel. Fordi skulle du komme til at ændre på din, din lukkehastighed, som man som regel siger, så skal dit... Lad os lige se, hvad det hedder, hvad det hedder, hvad det hedder... Nu skal vi lige se, om vi kan finde ud af det. Din, din billeder per sekund, hvis vi nu så siger, at det er 25 billeder i sekundet, du laver, så skal din lukketid stå på 50. Så får du det mest pæne billede, som ikke går hen og bliver sådan noget ligesom soap operas, eller ja, time of our life, eller sådan noget eller En serie af den slags, de er nemlig optaget med, med um, dobbelt hastighed. Så det vil sige, at det, det er for eksempel, øh, i stedet for 25, jamen, så har de taget 50 billeder i sekundet, så det vil det sige, at deres lukketid er så 100 i stedet for. Og den jeg så snakker om her, det er den der, der sidder hernede i hjørnet. Der er en her, der hedder 50 hernede. Og det den, skal man helst ikke pille for meget ved, fordi gør du det, så ender dit billede med at blive sådan noget sløret og noget og sådan noget. Det er noget rigtig hø for at sige det mildt. Og nu ved jeg så, at I kan se nogle røde tal her. Og det er de røde tal, I kan se der. Det er simpelthen, fordi jeg ikke har et memory kort i. Og et hukommelseskort er en vigtig ting. Det er det altså. Hvis vi skal ud og tage nogle billeder, så er vi nødt til at have sådan et med. Så jeg altid for at have et tom et i jeres kamera. Jeg har selv gjort den samme fejl. Og jeg havde en... Det er faktisk det værste af det hele. Jeg sidder med min 200 lens for en gang skyld. Har indstillet mit kamera. Og jeg er klar til at skyde den her fugl. For en gang skyld, så er jeg tæt på at skyde en rovfugl med den her 270 lens eller 70 200 lins, så er ingen hukommelseskort i. Nøj, hvor kunne jeg godt nok slå mig selv hårdt oven i hovedet med en vognstang. Nej, hvor var jeg gal på mig selv, da jeg kørte hjem derfra. Og den sad lige over i hækken, og jeg havde fået den fine indstillet, og det hele var bare. Det? det var bare lige trykke på knappen. Der skete bare ingenting. Nej! Øj, jeg blev galt på mig selv. Så der er nogle forskellige ting at sige her, der er rigtig, rigtig gode at gøre sig, uh, uh, gøre sig tanke omkring. Hvad er det helt præcis, man skal bruge et kamera til? Hvad er det helt præcis, man vil med sit kamera? For mit vedkommende, så er det ikke bare at lave YouTube, så er det sådan set også at tage billeder. Så derfor har jeg valgt at investere i et større og dyrere kamera end de fleste, fordi at foto interesserer mig. Og det fandt jeg hurtigt ud af, dengang, da jeg begyndte at mosle rundt med de her, inklusive så også, at jeg vil gerne gøre det nemmere for mig selv, da jeg ligesom skulle i gang med det her så ville det bare rart nok, at man kunne bevæge sig rundt i lokalet, uden at skulle fokusere på, hvordan der blev med ens fokus. For jeg har set mange af mine gamle klip, og der har jeg godt nok været ude af fokus. Det er næsten trist at se en gang imellem. Men sådan er livet, og derfor så øver jeg mig en gang imellem stadigvæk med det her. Men det kunne godt være, at jeg skulle tage og putte noget andet glas på, end lige den her standard linse her, som jeg har brugt på det seneste, fordi jeg har tænkt, jeg skal lige, jeg skal lige, jeg skal, jeg skal, men, bare, lige bare lige tilbage en gang imellem. Okay? så tror jeg faktisk ikke, at jeg har ret meget mere at vise jer, angående kamera, jeg kan altid fortælle jer en masse, men, men igen, vi skal også på, at det ikke bliver for langt og for kedeligt. Og jeg synes alligevel, altså af en person, det jeg har med ud, når jeg tager ud nogle steder, så har jeg de her tre ting med. Jeg har de her tre linser med, dem har jeg stort set altid med. Så ved jeg, at jeg er dækket ind. Jeg har min tæt på mig selv, og helt op i ansigtet, og så er jeg stadigvæk lidt langt fra. Så har jeg den næste her, der kan gå delvis langt væk fra mig, og så stadigvæk kan den også lave noget, der hedder tæt på. Men det virker stadigvæk som om, at jeg er lige tæt nok, så det skal ud i sådan armslængde, for at det kan, for at jeg kan bruge den som blok. Men den er utrolig alsidig den her. Det er, det er en all around lens, som jeg virkelig, virkelig godt kan lide. Og så hvis vi skal længere ud end de 120, 105, så tager vi den her. 200, 170-200. Det er de tre, der altid er i, mit, eller i min taske. Og den jeg altid har på, det er som regel den her. Men jeg er så småt begyndt at bevæge mig rundt med den her i håb om, jeg en dag skal til at tage nogle portrætfotos, eller, eller måske bruge den til at vlogge mig selv. med, Men jeg har bare lagt mærke til, at den siger meget. Det er en gammel motor, der sidder her i, så jeg vil nok sige, at den er nok bedst og i forhold til at tage nogle, nogle billeder. Bare billeder, ikke video. Fordi den har den her larmende motor. Det gælder altså også om at finde et, et, et objektiv, der har en stille og ikke støjende motor. Det er en væsentlig ting. Og få styr på det For ellers så har man det der Og især hvis du har en billedstabilisator i dit, I dit objektiv Så kan du høre den arbejder Rigtig rigtig alvorligt Og det er altså ikke altid lige fedt At sidde som publikum og høre den slags Så derfor anskaffer jeg mig simpelthen Den her eksterne mikrofon For at, at prøve at undgå At komme for tæt på med det lyd her Af forskellige slags Hvor, hvor det er ligesom Det er ikke særlig fedt for jeg at høre jeg vil slutte den her af med at pakke ud. Jeg har nemlig investeret i en ting, som jeg tænker skal forandre, skal forandre noget her på kanalen. Og hvad er det? Jo, det er den her. Det var nemt at åbne den der, det må man nok sige. Jeg har simpelthen købt den der. Den tænker den kan vi bruge til noget her i firmaet. Jamen hvorfor? Jamen det er simpelthen fordi, jeg har nogle, nogle, forskellige idéer, jeg går og arbejder lidt med, jeg synes, der kunne være sjovt at prøve af. Der tænker jeg faktisk på at streame en gang imellem. Fordi at lave, en hel, lave et helt klip, har jeg ikke lige fundet ud af, hvordan jeg gør det. For jeg vil gerne lave noget bag scenen, så I får en idé om, hvad er det egentlig helt præcis, man gør, når man, når man YouTuber. For det er ikke bare at optage. Der er også opsæt øh, klargøring, redigering, øh, lydproces og musikfinding. Og der, er simpelthen, der, der, er, der faktisk væsentligt mere, man lige går og regner med. Man tænker, det er bare at sætte sig ned og optage, og så lægger man det ud, eller lægger det op. Det er det altså ikke. Hvis du skal have noget, der ser ordentligt ud, og have noget, der er godt lavet, så skal du have noget, hvor du sætter dig ned og redigerer, og gør noget ud af din redigering. Og din redigering, den tager sig altså samtidig længere tid, end den gør i din optagelse alt efter, hvor god du er til at planlægge din optagelse. Hvis du optager, planlægger din optagelse, så det går slavisk, så kan du faktisk næsten tage samtlige klip og bare lægge ind på tidslinjen, så skal de bare lige redigeres til tidsmæssigt, så de passer i sidste ende, og så har du faktisk lavet et fornuftigt klip. Men så er der også nogle gange, hvor du laver, noget, hvor du, yeah. hvor du laver nogle flere klip af, det samme, så skal du finde ud af, hvad for en klip er godt, hvad for er ikke så godt, og hvad for skal du vælge at bruge, hvad for skal du ikke vælge at bruge. Jeg tænkte, det kunne være fedt et eller andet sted for jer at have et kig bag scenen på en hel dag fra start til slut. Og det er sådan set det, jeg har tænkt mig at gøre. Jeg vil prøve at livestream en, en, et lille videoklip, jeg har gået med i tankerne over fra garagen en skønne dag. Det kunne vi måske bruge en, weekend, en lørdag, en søndag på. Eller også bare være så heldig, at jeg var sådan rimelig påpaselig med mine optagelser. Så skulle det ikke tage så så lang tid. Det var de vise ord for mig. Jeg tror, det er her, at vi slutter at lukke og lukker og slukker og siger tak for nu. Tak fordi I kiggede forbi. Hold den flyvende. Goddag YouTube og velkommen til Brian. Det er mig. Den danske, den danske og kanalen. Hvor jeg hører til. Nej. Og i dit selve fokus, jamen der har du muligheden for at gå op til noget, der hedder... Jeg ved ikke engang, om vi kan se det her. Hvor godt belyst er det her. Vi tager lige noget mere... Vi gør lige sådan der, og så kan I ikke nemlig se noget. Jeg ved ikke, om det er for mig. Jeg sad og fjollede lidt rundt med det her, det skulle jeg nok ikke have gjort. Vi kører lige lidt tilbage. Vi kører lige lidt tilbage. Der. Der. Den stod på 5 lige før, tror jeg nok. Godt. Nu synes jeg, at vi, det lys, der det forsvandt igen. Gjorde den til noget her? Nej. Okay. Åh, oh, det kan være det er skærm, der går i besparelse. Det kunne jo egentlig selvfølgelig godt være. Okay. Så pas på jer selv, og hold den flyvende. Vi ses næste gang. Hej då. Eller. Det er ikke en god måde at slutte af på. Jeg skal få finde ud af, hvordan jeg fletter den ind.